hop ombord, så er vi flyvende som en kondor. Oldschool roadtrip på det digitale kontor. Banbo 365 giver den gas på en Harley, der brummer. Det er en kørende palads. Velkommen til Banbo 365, og så tænker I nok, nu ligner han sgu en, der er kommet i lære et eller andet sted. Det er jeg ikke. Vi er faktisk i Nykøbing. Og vi skal op ad den trappe her, og så skal vi lige nok fortælle, når vi kommer ind på, hvad der skal ske. Men den vej. Vi har også sikkerhedssko på. Det er nye tider. Er det så en af den her, tror I? Yes, så kom vi indenfor. Og I tænker nok, hvad skal der ske her? Men vi er faktisk nede i Nykøbing. Vi har tilmeldt os Carfest i Nykøbing 2. og 3. september. Og den hal, vi skal udstille biler i, den er faktisk ikke færdig endnu. Men vi har været så heldige, at vi må komme ned og se en halvfærdig bygning. Så det skal vi se på nu. Jeg skal lige, hvorfor trækker du vejret så hårdt? Der var trapper. Hold nu kæft. Jeg kan godt holde en bil eller så. Der er god plads. Det kunne også godt lige min nye garage selvfølgelig, men det er det ikke. Men der er højt til loftet, og her skal vi så holde med alle vores biler. Så kan folk, publikum, stå heroppe og kigge ned på alle de her fine biler, der kommer til at holde her. Og jeg har hørt, der kommer flere forskellige, også der kommer rigtig mange fra Sverige med forskellige showbiler. Det bliver konge. Jeg har ikke været med til noget indendørs siden Fast and Furious Car Show. Det gik rabundus, eller på røven, kaldet det. Der var i hvert fald ikke penge til at holde det mere, desværre. Og så er biler og bæller røg jo samme vej. Så det er faktisk det første sådan indendørs ud over Stumbakke, Fredericia og Herning Motor Show. Og det her ligger jo så nede sydpå, nede i Nykøbing Falster. Så det er første gang, det skal afholdes, og jeg håber inderligt, at I vil støtte op om det. Det bliver super fedt. Kig forbi! Nu er vi på vej ned i den nye forhal. Der hvor folk skal ind, når de skal ind og se Carfest. Og vender kameraet lige om lidt, så kan vi se det. Det er også der, hvor vi er lige her fancy på, fordi det er en byplads. Men det er her, det sker. Og den skal være færdig den 1. i 9. har jeg fået at vide. Jeg ved ikke, om den bliver taget uofficielt i brug lidt før, men den 1. i 9. er i hvert fald der, hvor den skal være færdig. Og så vidt jeg kunne forstå, så var de faktisk 14 dage foran, og det er positivt, når det gælder byggeri. Og så skal vi måske også lige kaste et blik, som er meget vigtigt for mig. Det er, at vi skal ind og se der, hvor vi skal spise om aftenen. Det er ret vigtigt. Yes, så kommer vi indenfor, i der hvor vi udstiller, lige skal spise. Og det er så her i det her område her, hvor vi skal have noget med en eller anden form for menu. Jeg kan godt sige, at de har bare have noget med banæssauce, så skal jeg fandme ikke have noget her. Siger det bare. Så det er her, vi skal sidde og spise, når vi engang er færdige om 2-3 måneder. Der er noget med en boks. TV2 har en boks. Det er orden. Præcis. Hej. TV2 har ringet. De vil gerne lave noget med os. Rigtigt. Det er nemlig hvad rigtigt. Hvad fanden har de ringet til? De ringede til Markus Trasborg, men han sagde, at I er fat i de forkerte. Det er drengen oppe i... Hvad fanden har de fået hans nummer fra? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg er kok. Jeg skal lige høre den der balkon oppe med TV2. Ja. Hvor kommer op til den? Er det den derude? Lige en trappe mere oppe, ja. Kan man komme op og se den? Jeg ved sgu ikke, om der er låst. Vi kan prøve at kigge. Nu er det godt. Det er lidt ærgerligt, at vi kan komme ned og stå på gulvet, fordi jeg altid har tænkt mig at komme op og stå sådan her. Vi i Danmark. Jeg er heroppe, Kasper. Ja, prøv det her. Jeg er sgu her. Oha. VIP. Vi i Danmark. Gud bevarer Danmark. Hister du ned, mand, ikke? Toppen. Vi kan ikke komme højere op, inden vi kommer ud og svæve et eller andet derude. Toppen her, hvor TV2 skal filme håndboldkampe. Jeg tror ikke, de filmer. TV2 filmer nok ikke Carfestival. Det er nok at, eller Carfest, det er nok at skyde lige over mål en gang, tror jeg. Men de skal stå heroppe med deres udstyr. Så det er både første, sidste og eneste gang, vi kommer herop og står nogensinde, mens vi bliver ansat hos TV2. Det er en god udsigt, og jeg tænker, når der er Carfest her, så må vi lige låne en nøgle. Lige at komme op og skyde lidt. Ja, men jeg skal herop. Det er rart at prøve at være på toppen en enkelt gang. Straight to the top. Det virkede som en god idé, da han startede på det her.
Det virkede som en pissegod idé, da jeg sagde det. Hold nu kæft. Nå, I ved, hvad jeg siger. Det er jo altid nemmest at komme op. Så er der udsigt. Udover Nykøbing. Så skal man opleve biler. Så er det på Carfest 2. og 3. september. Der kommer mellem 100 og 120 biler her inde i hallen. Nu er vi bare udenfor. Og nu står alle der skæver sig nede fra trappen, fordi jeg ikke kan huske, hvad jeg skal sige. Men det kan jeg. Så for at købe billet til Carfest 2. og 3. september. Det bliver pisse fedt. Vi kommer, der kommer en masse andre også. Det bliver super, super fedt. Håber vejret holder, og hallen er helt færdig. Der har de lovet os, så det er den. Vi er kommet ned på jorden igen, som I kan se, og det er sgu egentlig meget rart. Efter jeg var lige så der på taget. Men vi har fået en rundvisning, og det ser rigtig lovende ud. Super flot hal, og der er faktisk også to andre haller, som vi kan filme. Vi har filmet den nye. Vi kan godt, at vi lige skal tage en tur rundt og se de sidste to. Der bliver man selvfølgelig guidet rundt, når man kommer her og skal se biler udstillet, hvor man skal gå ind for at se hal 2 og 3. Men så vil jeg gerne sige tak for rundvisningen til Andreas, som er løbet langt i forvejen, for han vil slet ikke filmes der. Og så vil jeg gerne sige tak til Søren for at få lov til at hilse og arrangere at komme ned, at vi kan filme det her i dag, eftersom det er en byggeplads, man skal have tilladelse. Så fornemt, nu har vi nødt til de to andre haller, og så er det et wrap for i dag. Ja, ja, det er... Vi er nu kommet ind i hal 3, og der skal også stå biler herinde faktisk. Og hvis Anders lige filmer rundt, hvis han ikke allerede har gjort det, så kan han få. Herinde skal der holde ca. 30 biler, og nu er vi rundt og kigge lidt på faciliteterne her. Det er rigtig fine faciliteter, har restaurant, har to caféer. Altså man dør ikke af sult, der kommer også helt stik pattegris, har jeg hørt. Og en pandekagevogn og en pølsevogn. Alt det, jeg kan lide. Nå, der er endelig kommet en bilfestival til Sjælland, Nykøbing Falster. Jeg synes, I skal støtte op om det. Det er pisse vigtigt, at vi får noget hernede sydpå. Airball! Nothing but net! ja, det er fordi, der er nogen, der spiller faktisk basketball, mens vi laver det her. Og vi har ikke kunnet stjæle alle boldene fremme, så vi faktisk lige må affinde mig det baggrundsstøj. Derfor. Støtte op om bilprojektet hernede. Og bliver det en succes her, så bliver det helt sikkert også afholdt næste år. Vi ses. Husk, at vi ser på kanalen. Det er altid fedt at være på toppen. Men der er også langt vej ned, hvis man er der. Vi ses. Hop ombord, så er vi flyvende som en kondor. Old school roadtrip på det digitale kontor. Band på 365, giver den gas på en Harley, der brummer. Det er en kørende palads, dreng af røgboksen krop. 42 plus, bad mu, han er chefen. Det her er Hantus, en garage med stil. Med humor og med biler, vi chiller på YouTube. På vejen stabiler, flash og tattoos. Og hestekræfter dagligt, smæk røven i sadet, hvis du vil se noget farverigt. Ui, alle vejen, så godt kørende man kan blive. Det er bad mu på kanalen, jo det her er hans liv.